skal lave pressebilleder i dag, og jeg har både fine kjoler og smukke sko med, som jeg skal bruge på billederne. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Og lige nu der er jeg ved at få ordnet håret med Maria, så det også ser godt ud. Men jo, jeg har tænkt mig at lægge en... Først at lyse den op herinde, og tone den ud over i nogle grå og nogle brune og nogle sorte nuancer. Og det har jeg tænkt mig at tone ud herover, og så lægge faktisk en sort kant hele vejen hen og tone den ud, og så vi går over i sådan et halsmunk, altså ud fra siden af, altså ind. Jamen, jeg har lidt tænkt mig at bevare så meget af de her krøller som overhovedet muligt, og så lave det klassisk, men lidt på den rå måde. Sejt.